Bibelen der står der, at det gode, det velbehagelige og det fuldkomne, det kommer fra himmellysets fader. Og hvis det ikke er godt, hvis det ikke er velbehageligt, hvis det ikke er fuldkomment, så er det ikke fra Gud af. Hvis du kender til det her med det åndelige liv, og du spørger om, nogen kalder det gode og det onde, jeg kalder det Gud og Satan, for at sige det som det er. Men Gud han siger sit ord, at det gode, det velbehagelige og det fuldkomne, det kommer fra himmellysets fader, hvor der ikke er skygge, der kommer og går. Der står også et andet sted, at kun lutre, fuldkommen og gode gaver kommer ovenfra. Og det er sådan set også det samme. Gud han bekræfter sit eget ord flere steder i Bibelen. Det står ikke bare et sted, men det er mange gange, så kan du spørge Gud om det han siger i sit ord, om han vil bekræfte det. Og så bekræfter han det andre steder i Bibelen. Noget af det, jeg godt kan lide at forkynde om, det er på gaden. Frelsesbudskabet for mennesker. Og det har jeg brugt en hel del tid på de sidste par år, hvor jeg har været en tur i Ukraine, jeg har været en tur i Spanien, og jeg har gået meget på gaderne, både i Ukraine og i Spanien, og forkyndt Guds ord. Der er to sider ved det at forkynde Guds ord. Der er det at forkynde det på gaden, og det er frelsesbudskabet. Og så er der det at forkynde det i en menighed, til en forsamling. Og det at forkynde for en forsamling, det er at undervise om Gud. Fortælle om ham. Den erfaring, man har, den erfaring, man får ved at vandre med ham. Vi kan jo ikke se Gud, og vi lever et liv i tro. Bibelen siger, at den retfærdige skal leve af tro. Og derfor så må vi tro på, at Gud er til, fordi vi kan ikke se ham. Og man kan sige, inden jeg blev en kristen, radikal omvendt kristen, så jeg troede måske nok på Gud, men jeg tænkte ikke så meget over det. Men det øjeblik, jeg hørte frelsesbudskabet, og på en måde, som jeg aldrig havde hørt før, så var der et eller andet, der tændte ind i mig, og sagde Jesus, hvis det er sådan, du er ud fra det, jeg har hørt i det budskab i aften, så vil jeg gerne give mit liv til dig. Og det er faktisk det handler om, det er at give vores liv til Jesus. Og det er det, Bibelen underbygger i Johannes for eksempel kapitel 3, 16, hvor der står, at således elskede Gud verden, at han gav sin søn den enbårne, for at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have et evigt liv. Og det grundlæggende i Bibelen, det er, at enhver, som tror, ikke skal fortabes, men have evigt liv. Og hvad vil det sige at tro på Jesus? Det er ikke bare at sige, hvis du stiller mennesker det spørgsmål ude på gaden, tror du på Gud eller tror du på Jesus? Så er der mange, der siger ja, men de lever ikke et liv med Jesus. De lever ikke et liv i hans nærhed i Bibelen osv. Men det at tro på Jesus, det er også at vandre sammen med ham. Når Jesus han mødte sine disciple, så sagde han altid, kom og følg mig, så vil jeg gøre jer til menneskefiskere. Og et andet sted i Markus evangeliet, så står der faktisk, at inden han forlod jorden, så sagde han, gå ud i alverden og forkynde evangeliet for al skabning, og gør alle folkeslag til mine disciple. Så her der har vi faktisk en underskrift, eller en overskrift kan man sige, hvor Jesus ligesom prøver at fortælle os, at de mennesker, der tror på mig, det er også de mennesker, der vil følge mig, og det er de mennesker, som vil blive gjort til menneskefiskere. Og det at kende Jesus, jeg kan huske i 1989 i februar, da jeg oplevede Jesus for første gang i mit liv, da jeg inviterede ham ind i mit liv, der tog jeg hjem fra et møde med en vedvarende oplevelse, en forvandling, en livsforvandling. Jeg sagde ja til, at Jesus skulle komme ind i mit liv. Og det gjorde, at når jeg kom hjem, jeg kunne ikke lade være med at fortælle andre mennesker om, hvad jeg havde oplevet. Og det er der, vi må hen i budskabet. Det er, at vi bliver så berørt af Jesus, at vi kan ikke lade være med at fortælle om ham. Og det er også det, der er drivkraften i en kristens liv. Det er, at Jesus har rørt os, og vi har et vidnesbyrd.
og gå ud og fortælle verden. Men hvordan tager jeg imod det her, spørger du? Hvordan bliver jeg en kristen? Der er mange, der tror, at ved at gå i folkekirken, i statskirken eller et eller andet, så er man en kristen, fordi man kommer der hver søndag. Der findes faktisk mange mennesker, som kommer i en kirke og har gjort det hele livet hver søndag. Og så tror de, at de ud fra det er en kristen, fordi de kommer i kirke, og det gør man hver søndag og så videre, ikke? Og det er der måske også noget i, men så er det mange gange, så tænker man ikke over, hvordan man lever resten af ugen. Når Jesus han siger, følg mig, så mener han hver dag, så mener han, kom og vandre sammen med mig. Nu er det jo sådan, at Jesus han er faret op til himlen, men han siger, at jeg sender jer en anden, jeg sender jer en talsmand, Helligånden. Og Faderen, Søn og Helligånden, det er faktisk de samme. Det er en treenig Gud. Og der er ikke nogen forskel på, da Jesus vandrer hernede sammen med Peter, Johannes, Matthæus og alle disciplene, end i dag. Når vi siger ja til Jesus, så kommer Helligånden, siger Bibelen. Vi bliver besejlet med Helligånden som en pagt eller en pant på den arv, som venter os. Og det vil så sige, at der står også, at Helligånden skal lære os, hvad vi skal gøre. Det vil sige, som Jesus var her på jorden sammen med sine disciple, sådan er Helligånden også i dag. Når vi vandrer, så fortæller Helligånden, hvad vi skal gøre. Og vi lever med ham. Der står, at de, som tog imod ham, gav han magt til at blive Guds børn. Og hvad er det for en magt? Det vil jo så sige, at vi har fået noget. Vi har fået magt. Vi har fået magt med Gud. Og hvorfor har vi det? Fordi Helligånden er flyttet ind i vores liv. Og der står, at Jesus han kom for at tilintetgøre djævelens gerninger. Og der er mange, der faktisk ikke tror, der er en djævel i dag, men hvis du ser på verden i dag, og hvis du ser, hvordan den har været op gennem tiden, så vil du se, at der er jo noget ondt iblandt os, der får mennesker til at gøre ting, som vi ikke skulle have gjort, og faktisk som vidner om de 10 bud, som Gud gav Moses på Sinai bjerg. Og dengang blev det skrevet på stentavler, men nu har Jesus han har skrevet det i vores hjerter, de 10 bud. Så når vi begynder at overtræde de ting, som de 10 bud siger, så er der en eller anden stemme i os, der reagerer på det. Hvis du stjæler, så vil du få en eller anden følelse, en fornemmelse af, at det her det er forkert. Du kan selvfølgelig gøre det så mange gange, at du overskrider den grænse til at gøre det, at du ikke hører den stemme mere, fordi det bliver naturligt for dig. Men i begyndelsen har Gud lagt den for, at du skal vide, hvor grænsen er. Og sådan kan det også være på mange andre områder. Hvis du slår ihjel og så videre, så føler du en dårlig samvittighed, eller så føler de mennesker en dårlig samvittighed. Og mange andre ting, som de 10 bud, de siger. Men disciplene, de fulgte Jesus. Og det samme gør vi i dag også. Jesus han mener det samme i dag, fordi der står i hans ord, at Jesus er den samme i går, i dag, til evig tid. Og det vil sige, sådan som Jesus var på Bibelens tid, sådan er han også i dag. Og når Helligånden er iblandt os i dag, så leder og taler Helligånden på samme måde, som det Jesus gjorde, da han var her. Vi får faktisk den samme oplæring. Gud han vil, at vi skal vokse til mands modenhed, så vi kan stå på egne ben og lære at klare os selv i et kristent liv, eller et liv med Gud. Det at leve med Gud, det er ikke ritualer, en pagt osv., men det er at leve med en familie, altså din mor og far, eller din kone, din mand, eller så videre, ikke? At du har et forhold til den person. Gud skabte jo Adam og Eva i Edens have, og mange gange så kom Gud og vandrede i haven sammen med Adam og Eva. Hvis du læser 1. Mosebog, så vil du kunne se, at Gud han kom og vandrede i haven sammen med Adam og Eva. Og det fællesskab,
Det var derfor Gud skabte mennesker. Han måtte have nogen at dele sin kærlighed, sin rigdom, og det han har med. Og hvis du går ind i grundteksten og ser, hvad for eksempel eden, det betyder lyst, velstand og overflod. Og igennem syndefaldet, så tabte vi det her på jorden. Vi tabte, Adam og Eva tabte eden, den der velstand, overflod og rigdom, som Gud havde givet os. Men hvis man læser det gamle testamente, så vil du finde en rød tråd igennem det gamle testamente, hvor du ser, at Gud havde en plan med, at Jesus skulle komme. Hvis det her aldrig havde sket med Adam og Eva, så havde Jesus ikke kommet og død på et kors. Men syndefaldet gjorde, at Jesus måtte komme og dø for hele menneskeheden, for at vinde tilbage det, som Adam og Eva gav bort, som de havde fået af Gud, eller som djævlen bedragede dem med. Der står faktisk i Bibelen, at djævlen er denne verdens Gud. Hvordan blev han denne verdens Gud? Ved at stjæle det, som Adam og Eva havde fået fra Gud, igennem at lyve og sige, I må godt spise af det træ, som de ikke måtte spise af. Men hvis vi går om i Esajas bog, jeg tror det er 51, så kan vi læse, hvorfor Jesus skulle komme. Nu skal jeg lige prøve at finde det her. 51, det kan også være, det er 56. Det står her. Det er 53. Esajas 53. Her der er det grundlæggende svar. Hvis du nogensinde har stillet dig selv det spørgsmål, hvorfor skulle Jesus komme? Hvorfor skulle han komme herned på jorden? Så vil du se, det jeg læser nu, det er det samtlige af de profeter i det gamle testamente, de profeterer eller peger hen på, hvorfor Jesus skulle komme. Der står, men det var vores sygdomme, han tog. Det var vores lidelser, han bar. Vi regnede ham for en, der var ramt, slået, plaget af Gud. Men han blev gennemboret for vores overtrædelse og knust for vores syndere. Han blev straffet for, at vi kunne få fred. Ved hans sorg har vi fået lægedom. Alt det, jeg lige har læst for dig nu, det indbefatter hele frelsesplanen, som Jesus han gjorde på korset. Og det var, at han kom og døde for vores sygdomme. Der står, han bar vores lidelser. Hvad for nogle lidelser? De lidelser, som du og jeg ellers skulle have. De sygdomme, som vi har, dem tog Jesus på sig. Og der står, at han blev gennemboret for vores overtrædelser, for alle de syndere. Det er derfor, at hvert et enkelt menneske i dag må komme til Jesus og sige, Jesus, jeg er en synder, tilgiv mig. Det er derfor, der står her, at han blev gennemboret for vores overtrædelser og knust for vores syndere. Og der står, at han blev straffet for, at vi kunne få fred. Der er nogle mennesker, på grund af deres overtrædelser, så må de i fængsel og tage en straf. I nogle lande er det en grotesk straf, i andre lande er det næsten en nydelse. Men i de fleste tilfælde, så vil det være, du er frastjålet din frihed, når du skal i fængsel. Men Jesus han gjorde det, at han i vores synder, i vores sted, gik ind og sagde, jeg ved godt, at du er skyldig, men jeg tager straffen for dig. Og derfor kan Jesus tilgive dig, derfor kan Jesus genoprette dig. Det som jeg, kan man sige, af min syndige natur havde båret rundt på, som teenager, som alt det her, det oplevede jeg i februar måned 89, at jeg kom til Jesus og sagde, Jesus, tilgiv mig synder, jeg inviterer dig ind i mit liv. Og Bibelen siger, at vi skal blive en ny skabning. Og det, der skete, det var, at Jesus tilgivet al min synd. Og jeg blev sat fri. Og det er virkelig en virkelig hændelse. Og vi skal prøve om lidt at gå ind på og se. Fordi Bibelen underbygger det her.
Og desværre så er der så mange i folkekirken, desværre må jeg sige, der ikke ved det her. Fordi vi kommer i den her kirke hver søndag. Og jeg må bare indrømme, da jeg kom i folkekirken, de få gange jeg kom til julegudstjeneste og til min konfirmationsforberedelse osv., så har jeg aldrig hørt det her oprigtige budskab, hvor der var en, der sagde, kom frem her, så skal jeg bede for dig, at Jesus han må komme ind i dit liv, hvis du vil give dit liv til ham. Det hørte jeg aldrig i en folkekirke. Men hvis du ser, hvordan at disciplene og Johannes Døber og så videre, de gik rundt på Bibelens tid og sagde, omvend jer og kom til tro på Jesus. Det er det samme, der sker i dag. Det er den samme forvandling, der sker i dag. Det er, at vi bliver tilgivet, vi bliver nye mennesker, vi bliver sat i frihed, som jeg lige har læst for dig. Og det er derfor, at vi må prædike det her budskab, det radikale, sande budskab. Jeg skal prøve at læse her fra Johannes evangeliet, så du forstår lidt bedre, hvorfor vi må tage imod den her frelse. Fordi det her, det havde jeg heller ikke hørt i en folkekirke. Det kan godt være, at jeg havde hørt det, men det var ikke forkyndt på en måde, som gjorde, at jeg forstod det. Det var forkyndt som noget, der skete for 2000 år siden, og som egentlig bare skete dengang, og så ikke mere. Men der kommer jo en mand til Jesus om natten, som hedder Nikodemus. Og hvad for noget? Ham Nikodemus, han siger, Rabbi, vi ved, at du er en lærer, som kommer fra Gud, for ingen kan gøre de tegn, du gør, uden at Gud er med ham. Jesus svarede, prøv at høre, hvad der står her. Jesus han siger, sandelig, sandelig siger dig, den der ikke bliver født på ny, kan ikke se Guds rige. Stop her engang. Født på ny kan ikke se Guds rige. Ved du hvad, det gælder alle mennesker. Det gælder alle de mennesker, der kommer i en folkekirke her i Nuuk. Det gælder alle de mennesker, der kommer i en folkekirke inde i København. Det gælder alle de mennesker, der kommer i en eller anden katolsk eller ortodox kirke i New York. Eller for så vidt alle kirker. Der står, den som ikke bliver født på ny, kan ikke se Guds rige. Og så går vi videre. Nikodemus sagde til ham, hvordan kan et menneske fødes, når det er gammelt? Det kan da ikke for anden gang komme ind i sin moders liv og fødes. Jesus svarer, sandelig siger dig, den der ikke bliver født af vand og ånd, kan ikke komme ind i Guds rige. Det vil sige, de mennesker, jeg lige har talt om, som kommer i en folkekirke hver uge, hver søndag, hvis ikke de har taget imod det her budskab, som Nikodemus helt klart får fortalt af Jesus lige nu, hvis ikke det blev en virkelighed i deres liv, i deres kristne liv, hvis de bare kommer om søndagen, så kommer de aldrig til at opleve den her virkelige hændelse, som Jesus taler om nu. Og den her virkelige hændelse, som jeg står og læser op for dig nu, den er der mennesker i dag, der oplever i tusindtalsvis, der omvender sig til Jesus og tager imod budskabet. Fordi der er nogen, der prædiker for dem, at du er en synder om at omvende dig. Og det er det, vi må. Vi skal omvende os fra det gamle liv. Og så siger han, du skal ikke undre dig over, jeg sagde til dig, I må fødes på ny. Du skal ikke undre dig over det. Det, der skete med Adam og Eva i Edens have, det var, at da de brød det bud, som Gud havde givet dem i Edens have, da de brød det ene bud, der døde deres ånd. Læg mærke til en ting, hvis du kan huske det her fra søndagsskolen, eller fra din konfirmationstid, eller et eller andet, at Gud han siger, den dag I spiser af træet, skal I væsentligt dø. Og hvis du lægger mærke til en anden ting, så er det den dag, de spiste af det, så døde de ikke. Men deres ånd døde borte fra Gud, og deres, kan man sige, de var skabt til at skulle leve evigt. Vi mennesker er skabt til at skulle leve evigt. Men i det øjeblik, så døde deres ånd. Det vil sige deres fællesskab, deres relation med Gud. Fordi hellighed, Gud er hellig, Gud er retfærdig, Gud er kærlighed osv. Den syndige natur kan ikke have fællesskab med Gud. Og derfor så blev fællesskabet brudt mellem Gud og mennesket. Og det var derfor, Jesus kom og fortalte det her, at for
at du igen kan få genoprettet din stilling inden for Gud, så må du blive født på ny. Og født på ny, det er at sige, Jesus, tilgiv mig, kom ind i mit liv. Og det kan du opleve lige nu, ved at bede en bøn til Jesus om at tilgive mine syndere. Kom ind i mit hjerte, Jesus. Jeg ved, at du skal blive herre i mit liv. Det er nok til at forvandle dit liv i dag. Det er nok til at forvandle dine omstændigheder i dag. Og det er det grundlæggende budskab. Der kommer meget efter det. Der er mange, der tror, det er kedeligt at blive en kristen, fordi så skal man gå i kirke og synge de her kedelige salmer, som blev skrevet i 1700-tallet osv. Ikke? Men det var ikke den kirke, jeg kom til. Det var en kirke, som var hengiven til Jesus, jublede for ham i lovsang og begejstring. Og sådan en kirke findes der. Men det er en kirke, som er født på ny. Og det kan du blive i dag. Må Gud velsigne dig. Amen.